Det er ikke et spil, tag med os til det vilde vest med Billy og Jimmy. De er hurtige monter og snedige. Kom på eventyr med Billy og Jimmy. Der er altså lige så kedeligt her i byen som ude i ørkenen. Nu er vi gået helt derhen, altså, så hvad skal vi lave? Skal vi skyde nogen? Det har vi gjort. Det var os selv, vi skød. Lad os nu bare prøve noget nyt. Okay, lad os tjekke listen. Jo, vi mangler stadig at røve en bank her i byen. Hvis der er en. Jimmy, tjek lige det her. Det er sgu da mig. Ja, men er det ikke mig, der hedder Billy? Det ved jeg ikke. Jeg har opgivet alle de der navne der. Død eller levende. $40,000. Hvorfor er jeg eftersøgt? Jeg ved det ikke. Jeg mindes da ikke, du har gjort noget galt. Nej. Er det fordi, vi skød sheriffen? Det er sgu da ikke ulovligt. Hey, jeg har stadig en stjerne. Hey Billy, der er også en plakat med dig. Sejt, er jeg også eftersøgt? Jamen, det er da mit navn, der står på. Gud ja, de kan ikke engang finde ud af vores navne. Amatør. $41,000. Ej, det er snyd. Hvorfor får man mere for dig? Det ved jeg ikke. Men hvis nu, at jeg fanger dig, og du fanger mig, så kan vi dele $81,000. Åh, det er en fed idé. Hvor kan vi aflevere hinanden? Sheriffens kontor. Ham har vi jo skudt. Nå ja. Så lad os lave noget andet. Jeg vil godt hjem. Ude i ørkenen? Ja. Hvad er det for en hat, du har på? Hvad mener du? Du har den samme hat på. Nej, din den er anderledes. Må jeg se? De er sgu da ens. Mine er sgu da ikke pels og horn. Nej, jeg kan måske godt se, der er et eller andet der. Gud ja, jeg har taget den forkerte hat på. 2 sekunder. Er det den her hat, jeg plejer at have på? Ja, præcis. Jeg keder mig. Hvad skal vi lave? Tjek listen. Der er ikke mere på listen. Vi har prøvet det hele. Jeg tror, vi kommer til at bytte støvler, Jimmy. Og hvad så, hvis vi har? Vi har de samme støvler. Nå ja. Hey, vi har stadig noget TNT tilbage. Hvad er det? Tandenannas tallerkenudstilling. Åh, oh, nice. Lad os lege med det så. Hvad skal springe i luften? Jimmy. Så skulle du nok ikke have sprunget din hest i luften. Du startede da med at skyde din hest. Ja, men den var også grim. Ja.